sådan en rigtig all-round-stige. Ja, der er rigtig god hele året rundt, og det er sådan en reimitation. Så tager I lige sådan en bundsrev her, og klipper en lille bund der. Og jeg skal tage med 2 fingre. Ja. Sådan en lille bund der. Ja. Det skal så forestille at være følgerunden på regn. Fjerner lidt af den underud, der er henne. De der store fingre. Ja. Så der kommer et stykke med hand. Så fanden blev vi filmet. Ja. Niels Henrik, det kan du altså ikke. Det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt. Til bagenden. Så skal jeg nå ind på vores hjemmeside, skal der ikke? Jo, det skal der så. Vi skal have noget til at, vi skal til at have i gang igen det år. Så I har klippet sådan en lille bund her, så ligger I lige oven på krogen, og så låser fast mellem 3-4 tørn. Så det halen, den kommer til at ligge lige over krogbøjningen. Og det er løst der, det klipper I lige af. Ja, tak for det. Hvorfor noget der klippet af, siger du? Du skal vende om. Det der overskud der, ja, den skal vende bagud. Det kan jeg sgu da godt se. Ja. Hvor langt den bagud. Hvor langt kører jeg vil bare lige lidt rundt om det. Hvad siger du? Er det, hvor skal jeg stoppe det med Så skal jeg stoppe ned på krogbøjningen. Nå, okay. Jeg har faktisk også lige været ude og pille en høn. Så. Så tager I sådan en stor ridselfjer her, og lige striber det nederst bløde fiber af. Nu tager jeg for unge i godt fint. Jo, de skal jo så store smule. På begge sider. Ja, Det er alt det du der. ja. Ja, kom. Se hvad der. Ja, så deler vi bare ud. Ja. Med linjen dernede. Yes. Hvor Hvor meget skal vi putte ned i hele vejen lige? Ja, bare lige det blødest. Det nederst der. Så, når I har gjort det, så kan I se, der er en blank side på sådan en fjer, hakkelfjer. Og bagsiden, den er mat i det. Så tager I hakkelfjeren og lader den blank side vende ud mod jer selv. Og så binder den ind på siden af krogen, så den kommer til at... I binder den ind lige der, hvor halen den starter ved krogbøjningen. Er I med? Er I ikke med? Så skal I skulle sige til. Og hele fjerens længde skal have bagud. Jeps. Hvor langt skal vi køre ned? Ud mod øjet? Jamen, bare ikke længere. Nej. Og så den stykke pindepose, der stikker ud her, den klipper I bare af. Og tager en hakkelklem og vinkler haklen ud fra krogen nu. Hvordan? Ej, så tak den.
Eller er det bare ude i enden, eller hvad? Ja, Så drejer den sgu da. Så, sådan her. ja. Og så drejer I med ur omkring krogen 2 til 3 gange op mod krogøjet. Og de tørn, de skal ligge rigtig tæt op mod hinanden. Hvad sagde du, hvad sagde du med uret? Ja. Skal vi have en blank side bag ud? Ja, den blanke side skal være ned mod dig selv. Ja. Og Mistænkeligt stillet, synes jeg. Koncentration. Og når I har gjort det, så låser I fjeren fast med en 2-3 tørn af bindetråden. Jo. Dem, der gør det kan man høre på. Og en god ting for at undgå det der, det er at lade altid jeres bindetråd ligge op mod pegefingeren på venstre hånd. Så kan man se, om det blør, når man tager på. Det er ikke så trit som den der. Ja, da. Nå. Skal jeg have en saks? Den sætter meget længere bagud. okay. Husk så spørgsmålet om det er rigtigt eller forkert. Ved du hvad, skal Ja. I lader ørerne afgøre det. Så når I har gjort det, så fugter I lige fingeren og stryger hakkelfiberen bagud. Og når I stryger dem bagud, så lægger I noget bindetørn, eller tørn af bindetråden, op med haklet og ligesom låser dem ekstra godt fast. Så vi er også foran bagud ved positionen. Ja. Hvad fanden, I synes, den stritter? Det er forkert, jo. Det er fordi, der er noget af bindetråden, der glæder ned over dine hakkelfiber. Jeg gør det sgu ikke. Men vi kan bare lige på mig der. Nå, det, ja, nu er jeg med. Ja, hvordan ser det ud? Er I ved at være med? Så tager I lige sådan 2-3 stykker af dem her, Mhm. og Ja, det må du. lægger dem oven på krogen over hakle og låser fast igen med en 2-3 tørn. Sørg for, at de sætter præcis midt på krogen, og så folder I og trækker dem bagud og låser dem fast igen med bindetråden. Nej, jeg vidste, jeg var i det er langt med her. Så. Ja, ja. Det er for, når der skal forestille følgehorn på ringen. Så gør I det der. I tager en saks og klipper dem af i sådan lidt forskellige længder. Sådan de alt i alt max får samme længde, som krogen den er lang. Ja, En tid mere. Ja, der er lige til en, ja. Ja, det er ja. Så går I cirka en halv centimeter bagud med bindetråden. op mod ned mod krogbøjningen eller Ned op mod mod krogøjet. krogbøjningen, ja.
Og så kommer noget, der er det sjovt. Så skal jeg have bundet sådan en kuglekædeøjne her i. Og de skal sidde. I kan nok se, det er ligesom sådan en kæde. Ikke også? Og det vi skal, det er, at vi skal bruge 2. Og det man gør, det er, at man lægger dem lige under krogskaftet. Og så kan man låse dem fast ved at lave sådan en 8-talstørn. Er I med? I skal skulle sige, hvis I ikke er med. Og så når de sidder så nogenlunde fast, så tager I lige den her. I må sgu ikke bruge en saks til det her, fordi så ødelægger I saksen. Ja. Ikke til hendes broderi der hjemme der i hvert fald. Og lige klippe over. Det er sådan ligesom sådan en kæbe, og 5 dages åben. Lige præcis. Og så lægger I en hel masse 8-talstørn, indtil at øjnene de sætter Kan du holde fast? rigtig fast. Du lægger den under krogen. Ja. Ja, det kan man godt styre det. Ja, de skulle sætte lige rundt. Ja. Nu har sabt øjnene. Over i øjnene. Jeg kan ikke se alligevel. Nu er det bare pigen bagefter. Sådan. Ja. Kan vi godt styre dem? Må jeg lige komme med et godt tip? Du må komme med 10. Ja, i stedet for at du sætter dem den lange tråd derovre, det er skide svært at styre, så forsøg at gøre sådan, at det ikke er længere afstand fra kroppen op til trådholderen, det her. Ja. Det længere væk du har trådholderen fra kroppen og krogen, det sværere er at styre. Nå, ja, ja. Du tabte vel ikke dine øjne. Det prøver, der har jeg. Siger sådan noget i panden. Siger Ja, panden. så Jeg ligger på størrelse med koer, jo. Hold nu op. skal du lige have det så. Den eksploderer. Det er ikke så lugt. Ja. For ret på formanden. Ja. Ja, når man skal have respekt for formanden, Ja. at du må bare eksplodere. Ja. Nej, der er formand. Nej, det er jeg nøjes med næstformand, så. Okay. Det er en lang tid, tror jeg. Så i anledning af det event og alt det der, så laver vi lige lidt med noget lyserødt. Så tager jeg ganske lille punkt af det lyserøde dubbing her, og spænder på jeres spindetråd. Det bliver bare flettet ind i tråden. Og det er stadigvæk med ur af 10. Lige spænd på tråden og en par tørn omkring, så strammer I op og spænder. Så kan I spænde lidt mere fast. Du er bagover. Og så krydser I også lige ind imellem de der kuglekædeøjne, som I lige har sat på. Sådan. Så tager vi simpelthen ispinden med velcro. Og lige børster op. I skal ikke bruge særlig meget. Det smelter her. I bruger det nemmere er at arbejde med. Så skal vi se på kronen med det. Ja, ja. Lidt om der er nogen, der er nede i. Og så skal den ringes. Ringe, hvad der ringes skal. Ja. Så er tråden for et øje, du nu er. Hvad siger du? Så er tråden for en øje. Hvad er det, du gør lige efter?
så få alle de Det- der filmer over til at ligge ned? Ja, for ligesom at løsne dem lidt, så det kommer lidt mere liv i dem. Ja. Hvordan ser det ud? Er I ved at være med? Nu er for hovedet på og for øjnene på Ja. og foran. Så er der noget der. Så har I helt sikkert lidt mere af den fjer, I brugte før. Nej, det har vi ikke. Det har I ikke. Så må I tage en ny, og så binder I den fast på samme måde, som I gjorde med den først, lige foran øjnene. Ja. Og tørner som før 2-3 gange. Sådan en ny. En ny triller. Fuck, man. Inden vi kan. Nej, nu sprang tråden, og det tror jeg bare er en rigtig dårlig ting. Det er ikke noget, du vender mange præmier på. Hvad koster sådan nogen? Ej, 40 kroner stykker. Der er foran og band op på siden også, på samme måde. Ja, fuldstændig som I gjorde Den der før. tråd, hvad hedder den der trådtræ, hvad hedder den? Den ligger her. Og den kører jeg. Det er bare lige en par omgange. Så skal vi i gang med lidt dubbing igen. Og der tager jeg noget af det lys her og spænder på tråden. Også som jeg har gjort før. Fra haklen og så frem til, helt frem til øjet, eller hvad? Ja, I dubber frem mod øjnene nu. Ja. Kroppen den er delt op i en 3-4 sektioner med dubbing og så haklen. Jeg tror, jeg nok, jeg kan fornemme min kasse lidt forkert. Ja, det kan I se. At, Hvad gør vi med det her, siger jeg? For mig skal bare tage en lille smule, eller hvad? også en lille smule der, ja. Og så skal det væk, hvis, Uden om den snor, vi springer om lidt. så vi har sprunget. Den. Så. Den er mere. Den nåede slet ikke over til, efter mig, der nåede den. Hvor mange gange skal det vækkes rundt, det video? En par gange 30. Det skal ikke så meget. Jeg ved godt, der skal ret meget mere på, for det der vist ikke næste, så skal jeg længere frem. Nå, det er lige til. Ja, der er plads til 3 haklet, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, der skal. Eller er vi Så når I er færdige med at dubbe, så skal I lige binde en lille stykke hakkel ind igen. Ja, ikke? Åh, ja, ja. Det har vi så ikke mere af. Også der er mere sparsomme, vi kan få et nøje til det. Måske det der. Bare lige det lille Ja, stykke. det er også her. Ja, det er fint, det her. Jeg har 2. Jeg tror nok, der var 3 på. Nå. Ja, så meget har jeg ikke læst på det siden. Det var ret. Binder det lige bag ved det hvide, eller hvad? Ja, lige foran. Ja, lige foran. Nå. Ja, så er det den, der under den største tilbage, og så kommer der... Men den forreste skal der være endnu mindre. Ja, lige præcis. Ja. Så de kommer sådan en klip fra troske. Så tror jeg godt, I kan nøjes med en meget lille en. Ah ja, det skal så være.
Og hvis denne den fanger noget, så siger jeg fandme tak.